Versinger præsenterer Gudernes Spil, en helt ny bogserie. Få alle tre bind nu i dag på versinger.com. Jeg kan rigtig godt lide sandwiches, men ved I, hvem der endnu bedre kan lide sandwiches? Ham gutten dernede. Og han kan lide dem så meget, han har sagt, hvis jeg ikke laver sandwiches, så spiser han bare alle mine venner i stedet. Så nu laver vi en sandwich til ham, han kommer til at fortryde, han nogensinde har spist en sandwich med så meget chili i. Og også en lille smule kylling. Jeg ved det ikke, måske eksploderer, men prøv nu at se, hvad der kommer til at ske. Han spiser den. Åh, han eksploderer 100%, i hvert fald. Der kommer ild ud af munden på ham. 100% ild ud af munden, ja. Jeg fik 3 stjerner for den omgang sandwich der. Jeg ved, salami er 3-stjernet, men jeg ved ikke, hvor mange stjerner en sandwich egentlig burde være. Og fordi jeg lavede så god en sandwich, har jeg fået et nyt brød til min sandwich. Og velkommen til Versingers video. Jeg er Versinger, og kan du også godt lide sandwiches, så giv dig lige den her video et kæmpe like. Og mit nye brød her ser en lille smule grønt ud, og jeg ved ikke helt, om det er en dårlig eller god ting. Normalt vil jeg ikke spise det grønt brød, men ham der deroppe, han er klar til at spise mine sandwiches. Så jeg laver en sandwich med lidt tomater og chili, og der skal naturligvis også være et par bøffer, men wow, der er hun. Lorte på banen her. Dem skal vi altså lige undgå. Skal der mere chili eller tomat? Han får mere tomat. Og er du en af dem, der ikke kan lide tomat, så giv dig lige videoen her et like. jeg skal have så mange likes på den her video. Og han kunne i hvert fald også godt lide min sandwich. Så giv lige den her video et like. Men vent nu lidt. Banen ser ud til, den drejer. Og jeg ved ikke, om jeg har fået evnen til at dreje. Jeg synes godt nok, jeg får samlet mange chilier ind. Måske skal jeg have lidt færre chilier i min sandwich her. Det er ikke alle, der kan lide chili. Men jeg skal lige huske at tage rampen her. Og wow, der var jeg tæt på at lande oven på en hundelort. Marker her, værsgo, der er en lækker sandwich uden hundelort. Men nu blev jeg faktisk en lille smule nysgerrig omkring de der hundelort. Hvad nu, hvis jeg laver en sandwich med hundelort i, og giver ham en sandwich med hundelort i? Vil han så spise den, eller hvad kommer der til at ske? Vi skal i hvert fald finde ud af det på et tidspunkt, når det er, jeg får mulighed for at få endnu en hundelort. Lige nu har jeg ikke nogen hundelort, men til gengæld har jeg en kæmpe sandwich her, som har med, at han endnu en gang godt kan lide. Han er glad for en 3 stjerner. Okay, man kan nok ikke få mere end 3 stjerner, så jeg tror, at 3 stjerner, det er godt. Og jeg håber indtil videre, at du har givet den her video 3 likes. Okay, man kan jo nok ikke give en video 3 likes, men til gengæld, så kan du måske give den 3 likes eller 3 stjerner ned i kommentarerne så. Jeg kan godt lide navnene på nogle af de her sandwich. Giga Hot Triple Tomato Lettuce Egg and Double Beef Meat Sandwich. Man skal huske at trække vejret, når man skal bestille sådan en. Og er det tid til nyt brød? Yeah! Det der brød ser faktisk meget lækkere ud end det grønne brød, vi havde før, så det skal vi have. Det ser da meget lækkert ud, det der brød der, vi har fået det. Og er det ost, der er deroppe? Det kan egentlig godt være, det er ost. Men jeg kan se en hel masse tomater og chilier. Okay, kan vi lave en kun chili sandwich her? Lad os lige prøve at lave en kun chili sandwich her. Whoop, chili, chili, mere chili. Jeg har snart så meget chili i den her, jeg kan ikke se, hvor meget chili der er. Jeg kan ikke engang se banen. Åh, nej, jeg fik et stykke tomat i. Ej, det var forfærdeligt. Sorry, alle jer, der ikke kan lide tomater. Jeg håber, I har liket videoen. Åh, der er mere tomat i. I må bare lige pille det ud. Jeg håber til gengæld, I kan lide chili. der kommer godt. Kom så. Den var stærk, den der. Der var 36 stykker chili, mand. Den ser godt nok stærk ud. Og den har fået 1 stjerne. Giga Death Tomato Sandwich. Det lyder som et meget fint navn. Men jeg tror det er nu, der er mulighed for at putte hundelort i. Nej, vent, det er ikke hundelort. Vent, til gengæld, så det er en gammel sok. Vi skal have en gammel sok i. Den er mega ulækker, den her sandwich her. Der er gammel sok i, og vi har også mulighed for at putte en gammel fisk i. En gammel død fisk i, og lad os se, hvordan den kommer til at reagere på den. Er den godt, eller hvad, Marker? Kunne du lide den? Han kunne lide den. Oh my god. Og det er nok det længste navn, vi har haft for en sandwich indtil videre. Giga Spicy Special Egg and Triple Tomato Lettuce and Double Beef and Sock Garbage Sandwich. 2 stjerner. Han kan bedre lide en sandwich med skrald og gamle sokker og gammel fisk i, end han kunne lide en chili sandwich. Men de her porte er noget nyt. De har ikke været før. Vi skal lave en giga hundelort sandwich nu. Giga hundelort sandwich. Nu får jeg rent faktisk lov til at se, hvad der sker, hvis man kun putter hundelort i. Og vi havde mulighed mellem chili eller hundelort, og så æble er naturligvis selvfølgelig blandet af hundelort, ikke også? Men hvordan kommer til at... den kunne han ikke lide. Han lige ædede lige 22 stykker hundelort. Nasty double poop sandwich. Jeg vil ikke bare sige, det var double poop. Det var 22 double poop. Men måske skal vi lige komme tilbage på banen og bygge nogle ordentlige sandwiches her med bøffer og æg og sådan. Okay, det er ret lang tid siden, jeg har fået en sandwich med faktisk bøffer og æg. Vent, begynder så ikke min burger? Det kan godt være... Wow! Okay, vi skal ikke lige have brændt sandwichen her, men okay, der er chili på banen. Det er okay. Jamen, han kan godt lide chili. Det håber jeg da i hvert fald. Kunne han ikke? Der var lidt chili, og nu synes jeg, det her det begynder at blive en rigtig stor sandwich her. Og den er lidt wobbly. Wow. Og spis den. Hvordan smager den? Jeg kan godt lide den. 3 stjerner godt. Kun 2 stjerner til min ultra spicy egg, beef and double lettuce sandwich. Så må vi lave en endnu bedre sandwich. Eller vi kan skifte ham der gutten ud med en ny gut. Prøv lige at se, hvor mange gutter og gutinder, der er herinde, som vi kan... What? Prøv lige at se den djævel, der er der. Og en konge. En konge med græ
grimt overskæg. Og jeg tror faktisk allermest, jeg har lyst til djævlen. Men det kræver... Okay, det kræver faktisk lidt chilier. Jeg har 1, 2, 3 chilier i. Det kræver kun chilier allesammen. Og det har jeg ikke lige så mange af. Til gengæld, så er der en kok her. Han skal have 10 chilier og 5 bøffer. Ja, jeg har stadig ikke nok chilier. Og jeg kan godt lige prøve at se min sandwich, der bare... Lige før jeg kan spise den hernede. Men er der virkelig ikke nogen, vi kan købe her med de her simple ting, vi her har her? Hvorfor skal de alle sammen have chili? Jo, der er ham her. Han skal bare have 2 stykker salat. Så ham kan vi lige få lov til at købe, så skifter vi gutten ud. Ja, skift ham ud. Ja, tak. Og den nye gut er klar til en lækker sandwich stedet. Åh, der er hul i vejen her. Okay, vi tager ost i den her. Og vi skal ikke have noget chili. Vi skal ikke have noget chili. Åh, jeg skal også passe på de der huller der. Åh, jeg kan også se, der er hundelort på den ene side af banen, men jeg kan ikke se. Åh, jeg kan se fluerne. Den er lidt svær at styre, den her sandwich. Den er også meget stor, den her sandwich. Okay, vi skal lige have alle. Okay, jeg fik ikke alle kyllingerne. Jeg håber, du kan lide kylling, fordi det der, der er edder med... Ja, han kan godt lide kylling. Der var 19 stykker kylling i. Men jeg glæder mig til at lave den her sandwich, fordi ham der, han kunne godt lide den sandwich. Og jeg tror, at han godt kan lide sådan en ordentlig... der er sushi. Ja, han vil da gerne have en sushi sandwich, vil han ikke? Jo, han vil gerne have en sushi sandwich. Jeg ved, kongen, han vil... Pas på. Vi skal lige passe på. Ikke ramme... jeg var lige ved at ramme det der. Vent, hvad? Rød. Jeg tager rød. Okay, og så en masse kylling. Okay. Og med endnu mere kylling der. Oh my god, det er den største sandwich, jeg har lavet indtil videre, tror jeg. Den var hele vejen ned i munden på ham. Der var både oksekød, kyllingekød og fiskekød. Hvis jeg tager hele min store sandwich med ind her, og så tager vi den altså lige herned, fordi jeg kunne huske ham her, kongen her. Han vil rigtig gerne have sushi, og hvis jeg har et par stykker sushi sandwich, så skal jeg da fodre ham med et par stykker sushi. Og han var også kylling. Jeg har kun 1, 2, 3 stykker sushi, så jeg kan ikke nå at få... Jeg kunne godt få unlocket kongen nu. Vi skal have lavet sandwiches til kongen nu. Og i og med, at kongen godt kan lide sushi, så skal vi da lave en bøf med sushi og tomatsandwich til ham. Og han skal have endnu mere sushi. Og se, han er klar. Han er klar til at tage en lille sushi sandwich i munden. Han skal bare have en lille en. Den her, den er ikke så stor. Den ser ret stor ud for dig og mig. Men for en konge, så er det her perfekt størrelse i stærk forstand. Se, han kan godt lide den, og han giver den 3 stjerner. Hvis kongen ikke kan lide sandwichen, så er det... af med hovedet. Og jeg kan altså godt lide mit hoved, så vi fortsætter med at lave de her gode sandwiches her. Okay, jeg skal lige passe på, der var en gammel bananskræl der. Den tror jeg er rimelig meget, en konge ikke kunne tænke sig. Og jeg skal heller ikke miste noget. Der mister jeg lige noget tomat. Om det er fair nok, kongen, han kan nok ikke lide tomat, tror jeg ikke. Hvad, kan du lide den der, konge? Sådan, 3 stjerner. Tusind tak for det, kongen. Tusind tak. Men det er naturligvis dig derude, der er kongen. Så giv lige denne video like. Men vil en konge til gengæld kunne lide salat eller tomat i sin sandwich? Tror vi tager chancen med noget salat. Han kunne godt lide salat lige før. Det passer på den der sten der. Sådan der. Og kylling. Han kunne godt lide en salat-kylling-sandwich. Ikke også? Sådan der. Og med chili selvfølgelig. Ja, salat-kylling-chili-sandwich med tomat og salat og det hele. Sådan. Han fik det hele i. Han kan godt lide 3 stjerner. Kom nu, Marker. Yes, sådan der. 3 stjerner. 1 stjerne! Okay, han ser stadig glad ud. Så er det vel okay, så længe det ikke er 0 stjerner. Men er du ny her på kanalen, og er du så langt i den her video, og ikke har trykket subscribe endnu, så tryk da lige på subscribe-knappen, og så se om du ikke lige kan nå at gøre det, inden der vi når her ned til slut. Fordi jeg skal have noget sushi i den her, og jeg skal også lige passe på sådan en blæksprut der. Den ser sådan lidt klam ud, så den skal vi ikke have i den her sandwich. Og prøv nu at se, han får en lækker sushi med alt det gode sandwich til kongen. 3 stjerner den her gang. Sådan der. Men hvad sker der, hvis vi nu giver kongen en poop sandwich? Prøv. Vi tager kun de her poops, der ligger her på vejen. Jeg kan se, der ligger en til heroppe, og der er allerede godt med fluer rundt om. Vi skal ikke have noget som helst andet i. Eller jo, vi skal have et enkelt stykke ost. Sådan der. Ost og lort i den her sandwich. Hvad siger du? Kan du lide den? Nej, han kan ikke lide den. Jeg kan godt forstå, at han ikke kan lide den. Men han har stadig givet en stjerne. Man kan åbenbart ikke få 0 stjerner. Og jeg kan heller ikke miste mit hoved. Og selvom jeg har mulighed for at lave en mega ultra poop sandwich her, så tror jeg, vi laver en okay lille sandwich med ost her. Chili ost sandwich til kongen her. Okay, der er masser af chili. Han skal også have nogle æg. Og vi tager en grøn port. Det var okay. Det var salat. Ikke flere chili. Jeg tror, der er rigeligt med chili i den her sandwich lige nu. Sådan der. Og en lille smule kylling. Lad os se, hvordan den kommer til at blive modtaget. Spicy. 3 stjerner, ikke? Okay. Kun 2. Men jeg synes, det er på tide, vi lige får unlocket et nyt stykke brød. Så unlock random for 1000 mønter. Vi har 1200. Lad os gøre. Okay. Simpel lille toastbrød uden kant, måske. Det kan noget, måske. Lad os se, hvad der kan. Og så kører jeg afsted her og får lavet en sandwich her med kylling, sushi og bananskræl. Det var måske. Nej, vi skal have noget bananskræl. Ja, mere banan. Vi skal have alle bananskræl. Vi skal have alle tingene i. Ikke mindst noget som helst. Nej. Hold dig væk. Jeg skal have poopy. Hvad siger han til det? Jeg har taget alt i. Han har bad en sandwich. Jeg skal bare have det med hele. Han kunne ikke lide den. Han kunne faktisk ikke lide den. Det kan jeg måske egentlig også godt lidt forstå. Og det var også lidt synd, at vi fik et helt nyt stykke brød, og så lavede vi ikke engang nogle ordentlig gode sandwich her. Så lad os lige få lavet en rigtig god sushi sandwich her uden noget som helst.
skrald i eller noget sådan. Jeg kan ikke gå på den der. Der er en sten der. Kan jeg købe den? Jeg har noget, jeg godt købe ud stenen uden at købe ud over kanten. Man kan godt købe ud over kanten, men jeg har skillsne i fingrene til ikke at ryge ud over kanten. Og jeg har også skillsne i køkkenet til at lave en 3-stjernet sandwich til kongen. Og han er simpelthen så glad. Jeg elsker, når han har det der smil der, fordi han bare elsker mine sandwiches, og hans øjne er bare så store. Men det her, det er en ny port, der er hernede. Det ser vist ud til, hvis en sandwich er for høj, så bum, så får man lige slået ned af den af. Og det gør ikke så meget, for så høj var vores sandwich heller ikke. Og det er heller ikke hele stykket, man får slået af. Det er kun en lille smule af det. Og sådan det. Der var lige en puff. Det er der lige blevet rundt. Nu kommer der lige en kylling sandwich ned i munden der på dig, kong. Men ved du hvad, der kommer på din skærm lige nu? Det er en helt ny video her fra mig, Versing af, som du kan se der. Den er 3-stjernet, den der video der. Det er i hvert fald. Så klik på den video, så ses vi i den video. Og tak fordi du så med den her gang. På gensyn alle sammen. Hej hej.